alle sammen, min ven har kamera. Vil du ikke lige vise dig selv? Hej alle sammen. I skal huske at like og subscribe. Lidt mere. Sådan der. I skal huske at like og subscribe, så I får mere videoer. Det her, det er hvordan man laver en forhånd salto af landerne. Step it! Du skal gøre sådan her. Og så husk at top. Og så... Men jeg kan lige vise jer, hvordan den ser ud. Sådan her ser det ud. Undskyld, hvis jeg ikke lander, men altså... Sådan der ser den ud. Og hvis min mand lige gider at tage den lidt ned, så kan I se, at jeg faktisk kommer rundt. Se. Sådan. Sådan ser den ud. Men først kan I gøre... Altså, det er lidt svært. Først kan I husk. Tak. Og så husk. Step 2. Nu, I kan også gøre sådan her. Jeg starter med. Og jeg kan lige holde kameraet. Og så kan Megan gøre det så godt. Lige prøve at lære jer det. Ikke sådan der. Jeg er ikke særlig god til det. Så vi nok kan holde kameraet. Jeg har glemt noget. Det er ikke sådan, du kan spille. Sådan her. Ikke lige lyt til mig. Lyt til ham. Sådan her. Og hvis I ikke kan det, så først gør sådan her. Ned med hovedet. Rundt. Og så kan jeg prøve at gøre en stille og roligt, hvor de gør sådan her. Og så... Altså forlændens koldbød. Ja. Hånd ned forlændens koldbød. Og så kan I rent faktisk gøre sådan her. Okay. Så ved I det. Men så kan I prøve at gøre sådan her. Først skal du på knæ. Bring dig forover. Du kan også faktisk gøre sådan her lidt. Hvor du lander på maven. Du har så til sidst gøre sådan her sammen. Og så sige tak fordi I så meget alle sammen. Ses i næste video. Okay. Og så kan I. Jeg er nok ikke så god. Så på how to do a front flip on a trampoline. Hvis jeg har en trampoline. Men så skal det jo bare se sådan her ud. Cirka. Men det var alt for den her, video. Vi ses i næste video. Husk at like og subscribe. Ses.